Når man laver øjenbehandling, så omfatter det hele det her område. Faktisk sådan et stykke op over brynet her, og hele vejen rundt her, og hele vejen ned her. Ja. Den der bliver også påvirket. Det er ikke fordi, den vil forsvinde, ligesom Botox. Det gør ikke noget, den bliver mindre. Den vil gøre sådan her. Så du kan godt ane, at den har været der, men huden er den, der ligesom trækker sig sammen. Og det gør, den ligesom bare vil jævne fint ud. Men det gør ikke noget, så mindre vred. Nej, vel? Nej. Det er dejligt. Og det er også det, du vil opleve bagefter, folk vil sige til dig. Fordi med Botox og filler, der kan man jo se, og der vil folk sige, gud, du har fået lavet noget her. Der vil folk ikke sige, hvad du... Altså, gud, ser du frisk ud. Altså, det er sådan nogle komplimenter, du vil få. Ja. Det, der så er ret specielt ved Ultraformeren, som er den maskine, som jeg arbejder med, det er, at jeg starter faktisk helt herinde med at påvirke alt det hud, der er her. Så jeg kører herfra og hele vejen herop i sådan tre baner. Det gør jeg to gange, og det gør, at det her hud, det også kommer til at trække sig sammen. Ja. Og det er der, hvor man kan udskyde de der operationer. Det er markant for det venstre øje, der kan man virkelig se, at du har fået øjenlåget tilbage, eller det har trukket sig op, ikke? Det hævede sig, ja. Lige præcis. Hvor det lå helt ned til øjenvipperne før, faktisk, ikke? Ja, det gjorde det nemlig. Det var lige før, at du havde været kandidat til sådan en operation. Hvad hedder det? Og hele vejen hernede kan man se, at linjerne også er helt udjævnet. Og så bekymringsrynken. Ja. Jeg kalder den ikke brede. Jeg kalder den bare bekymring. Det er virkelig meget forskel, jeg kan se på det venstre. Det var også det, der var mest udfordret. Ja, det var det. Ja. Før var øjenlåget jo, eller hvad hedder det, tunge øjenlåg lå helt ned til øjenvipperne. Og nu er der i hvert fald 4 mm, 3-4 mm, 2-3-4 mm ja. Over, ikke? Oh.